For 20 år siden skete der et forfærdeligt mord her på Padderup Gymnasium. Sagen er stadig uopklaret, og morderen er stadig på fri fod. Vi vil her på Sagen Genåbnet forsøge at finde morderen. Dette er sagen om Jakob. Den 10. april 1989 blev den 17-årige gymnasieelev Jakob Mogensen fundet død i en mose tæt på det gymnasium, han selv var elev på. Han havde aftenen forinden deltaget i den årlige skolefest, hvor vennerne havde været sammen med ham hele aftenen. Næsten. Uden at have lagt mærke til det, var Jakob pludselig forsvundet fra vennergruppen. Det sidste, man så Jakob i live, er på et overvågningsvideo fra gymnasiets kælder, der viser ham gå rundt alene i gangene. Videooptagelsen stopper pludselig på grund af en strømafbrydelse på skolen. Det var i denne mose, blot 1,5 kilometer fra gymnasiet, at Jakobs lig blev fundet dagen efter den gymnasiefest, hvor han forsvandt. Det var ved lige netop denne bred, man fandt liget af Jakob om morgenen efter hans forsvinden. Man formoder, at gerningsmanden har smidt liget i på den anden side af mosen, hvorefter strømmene har drevet ham hele vejen herover til, hvor han så blev fundet om morgenen efter hans forsvinden. Jamen, som jeg også har forklaret politiet utallige gange, så jeg en mørk bil klokken cirka 11:15 køre ned mod mosen. Og det var ikke nogen personer i bilen, som jeg kunne genkende, og jeg lagde heller ikke sådan mærke til nummerpladen. Men jeg tænkte ikke videre over det, fordi det virkede ikke særlig mistænksomt. Vi har her på redaktionen fået fat i den overvågningsvideo, der viser det sidste, man ser til Jakob. Politiet fandt ikke noget nævneværdigt på videoen, men jeg vil undersøge det yderligere. Efter timers søgen får jeg endelig et gennembrud. Læg mærke til døren i venstre side af billedet. Den åbner umiddelbart efter Jakob passerer. Er det Jakobs morder, der står der? Jeg går ind på skolens arkiv for at finde billeder fra festen. Sekretæren fortalte mig, at der var en mappe med billeder fra 1989. Dette billede blev taget af nogle klassekammerater, som hyggede sig til gymnasiefesten. Vær opmærksom på manden med gummistøvlerne i baggrunden, som er på vej ned i kælderen. Kunne det være Jakobs morder? Sagen forbliver uopklaret. Ja, det var selvfølgelig en forfærdelig slutning på en god skolefest og et forfærdeligt tab for familien. Men bemærkede du overhovedet noget mærkeligt den aften? Nej, ikke umiddelbart. Det mest mærkelige var, at rektor havde gummistøvler på.